Velkommen til workshoppen omkring screencast. Denne screencast er lavet af Jesper Lange, en didaktik spydspids i UCC. Denne screencast har til formål at give et eksempel på, hvordan man kan lave en screencast. Dispositionen til denne screencast er som følgende. 1. Spydspidsens konstruktion. 2. Spydets historie. Og så har vi et tredje punkt, som jeg skriver til, som hedder pas på, der kommer spyd. Spydspidsen består af et blad, som er selve spidsen. Så består det af en kort hals, og sidst består spydspidsen af det vi kalder en dølle, som er der hvor spydets skaft sidder fast i. Hvis vi kigger på spydets historie, så har spydet været brugt som jagt- og krigsvåben, både til kast og til stød. Spydet har været anvendt i de fleste kulturer og består af en stage eller et skaft med en åd, det vil sige spids af hårdt materiale, f.eks. sten, bronze eller jern, der er fæstet til skaftet. Militært er spydet ofte blevet brugt som et kastevåben. I middelalderen brugte man ofte spydet som en form for lanse, og i vikingetiden og den tidlige middelalder, så var spydet fodfolkets mest almindeligste våben. Når man bruger spydet i dag, skal det altid omgås med stor forsigtighed. Så råb altid, pas på, der kommer spyd. Ja, og sejr. Også hernede, Svend Erik og Knud. Kom nu. Så kig på den bold, i stedet for at kigge op. Vi har et lille problem. Vi deler baner med spydkasterne. Der kommer spyd! Det er så ufatteligt! Han kunne være kommet til skade! Er det okay, Jørgen? Det strammer lidt. Ja, det kan jeg godt forstå. Men når de rammer vores... Afslutningsvis vil jeg sige, at de funktioner, jeg har brugt i screencasten, er webcam-funktionen, skrive undervejs, draw-funktionen, billede og tale i et, video med tale indover, video med den oprindelige lyd. God arbejdslyst med jeres opgave. Sæt i gang.